Vi skal tilbage til de gamle slogans. Har butikken ingen snacktips fra Kims, må købmanden jo være bims. Efter at Jørgen har overtaget styringen på Kims, har han sat marketingchef Frank Frigård fra bestillingen. De unge, de vil se idéer, ikke produkter. Jørgen er dum, og han har ikke forstand på markedsføring. Ja, jeg er dum, men det er sgu da ham, der bor på en motorvejsbro, ikke? Han aner ikke, hvad han går og laver, den mand. Hvordan Kims vil klare sig uden en marketingchef, kan kun fremtiden vise.